Jeg hedder Sune. Jeg arbejder i Panama Studios. Jeg har ansvaret for at etablere alle vores egne flagship stores rundt omkring i verden. Det, som er gennemgående for Panama Studios, er en hele vejen igennem kompromisløs tilgang til tingene. Det samme også gældende for vores opsætning i vores butikker, både med materialer, design. Vi har kaffe fra Coffee Collective, vi har maskinerne fra La Marzocco, og ikke mindst så har vi et Rock Coffee-anlæg fra BBT, som er med til at sikre os lang levetid på vores maskiner, mindre vedligehold. Men det, som er allervigtigst for vores kunder, det er den kaffesmag, det kan frembringe med den renhed, som vandet er med til at give kaffen og det mest optimale ud af kaffebønnen. En sjov lille detalje er, at mange af vores ansatte her fra kontoret ofte kommer ned og får fyldt deres vandflasker for at tage med hjem til deres egne maskiner, fordi de bare er blevet bevidste omkring kvaliteten og smagen på deres egen kaffe, når de bruger vandet her fra butikken. Vi har nu haft Rock Coffee-anlægget i godt og vel 8 måneder, og det er driftsikkert, det fungerer, og det er den samme kvalitet, der kommer ud af anlægget evig og altid. Vores samarbejde med BBT har været utrolig godt, så det betyder også, at vi tager dem med videre på rejsen. Vi skal åbne næste butik i München, og der kommer de også til at levere deres Rock Coffee-anlæg til, for igen at give tyskerne nøjagtig samme kaffeoplevelse, som de også får her i butikken i København.